Jeg hedder jo Henrik, og jeg er indehaver af Conocenza. Ja. Jeg startede Conocenza op i 2010. Conocenza, det er jo et privat firma. Vi er en privat aktør, som primært sælger vores ydelser til de danske kommuner. Og primært kommuner, der ligger sådan geografisk i nærheden af, hvor vi bor. Vi har jo et sted her i Ikast, og så har vi også en afdeling ude i Ringkøbing-Skjern. Vi arbejder rigtig stor del af de mennesker, vi arbejder med, det er egentlig mennesker, som har en diagnose. Ikke fordi diagnoser de er specielt vigtige, men det er nogle gange et billede på også, at de har en del vanskeligheder i livet. Så det er meget bredt spekter af forskellige diagnoser, men det kan fx være mennesker med ADHD, eller det kan være mennesker med personlighedsforstyrrelse, det kan være posttraumatisk stresssyndrom, det kan være folk med angstproblematikker, folk med depressioner, og det kan være forskellige grader af autisme, der kan præge de her mennesker her. Men det er egentlig ikke så meget selve diagnosen, der står i centrum, men det er jo mere at kigge på det her enkelte menneske og sige, hvad er det for nogle vanskeligheder, for udfordringer, de har i livet, og frem for alt også, hvad er det for nogle styrker, de har, og så have fokus på den del. Når man er privat aktør, så kan man sige, så kan vi heldigvis gå meget på tværs af målgrupper, men så aldersmæssigt kan vi sige, vi bevæger os egentlig helt nede for måske. Vi kan godt arbejde med unge mennesker nede fra 15 års alderen, og vi kan faktisk arbejde med mennesker, der er et godt stykke op i 50'erne. Så man kan sige, aldersmæssigt kan vi bevæge os rigtig, rigtig bredt. Det der var hele hensigten, da vi valgte at starte op, det var selvfølgelig mange års erfaring inden for de områder, hvor vi et eller andet sted tænker, det er ikke raketvidenskab det her, men der er faktisk nogle ting, som erfaringen viser, der er ekstremt vigtige. En af tingene, det er fleksibilitet. Det er, at vi har en organisation, og vi har nogle medarbejdere, som er meget, meget selvledende, som er lynhurtige til at omstille sig. Det vil sige, at vi er meget fleksible. Hvis kommunerne siger, at vi har en rigtig vanskelig sag her, kan I rode med det? Det kræver nogle særlige ting. Jamen, hvis vi mener, at vi har kompetencerne, så skal vi nok få skruet tingene sammen. Det kan være, at de siger, at vi har brug for at få lavet et særligt projekt for en særlig gruppe. De har nogle specielle behov lige præcis der, hvor det er i deres liv. Og det er jo der, det er det, vi er rigtig gode til, og det er det, jeg tænker, det er det, vi skal lave. Vi skal lave tingene skræddersyet, og det skal nemlig bygge på den der fleksibilitet og den tilgængelighed og den der høje grad af faglighed inden for specialområdet, som vi har. Så vi skal kunne samle op der, hvor man kan sige, dem der ryger igennem sin i nogle af de der andre tilbud, som eksisterer. Så lige meget hvad vi roder med de her mennesker, som vi forsøger at hjælpe videre i livet, så har det næsten altid det overordnede mål at få, og så vidt det er muligt, at hjælpe de her mennesker ud på arbejdsmarkedet eller ud i uddannelsessystemet, så de kan komme ud og forsørge sig selv. Det er sådan altid sådan et overordnet mål i næsten alt, hvad vi laver.